Og det her, det er så starten på bymaratonruten for 2012. Vi løber lige udenom Nørreport Center, som vi ellers normalt vil løbe tværs igennem. Men den er lukket i dag. Der er lige en stolpe, ja. Vi kommer udenom den. Som I kan se, så er der jo sne på ruten i dag. De fleste år har vi faktisk ikke haft sne, men det har vi så igen i år. Nu må vi se, hvordan det ser ud på selve løbsdagen, men det plejer vi også at finde ud af. Og her kommer vi ned til Store Torv. Yes. Og der har vi så springvandet. Vi render højre om. Her kan der godt komme modløbere, så vi sørger for at holde os til højre hele tiden. Og her løber vi hen over Storåen, hvor vi så skal ned på Åstien. Og her har vi faktisk løbet 1 kilometer, så det er det første kilometer, når vi passerer åen. Og så rører vi venstre om her. Og der skal vi huske, at Åstien den er ikke så vældig bred. Så der kommer nogle af de hurtige halvmaratonløbere. Dem skal vi holde godt til højre til, for at give passage i venstre side. Og igen her, når vi kommer under broen, det er igen en smal passage. Så husk at holde sig højre her, ikke også? På selve løbsdagen er der selvfølgelig forsøgt, at vi kan holde vejene fri for biler, men der kan komme en enkelt, der bor på gaden. Alle har fået besked om, at der er løb, og de kender jo efterhånden til rummene, vi har løbet ned nogle gange. Og igen, I vil møde modløbere på stien her, så det er en god idé at holde højre, både frem og tilbage. Og vi skal lige en 300 meter længere frem, så skal vi en tur under ringvejen igen, over på modsat side, og ind i skoven, ser herovre. Og herhen, der skal vi en tur til højre. Der er lige et par bomme, vi skal igennem. Så vær opmærksom, hvis I er flere, der kommer rundt her. Og vi går højre under. Her på modsat side vil vi så se, hvem vi løber mod. Om vi er foran eller bagud. Og vi er cirka halvvejs på ruten her. Lidt længere fremme, der går vi til højre i en skov. Skoven kan være glat, og hold øje lige med knolden eller noget. Og her passerer vi så lige Færkbroen, og vi er opmærksom på, at det er en træbro. Den kan godt være glat, som i dag, hvor der er lidt sne under skoene. Når du løber gennem gågaden, så vil du opleve en 3 gange, at der er sådan nærmest sådan nogle rosetter i vejen. Man løber op over med en blank midte om sommeren, eller i hvert fald, når det ikke fryser. Så er det faktisk springvand. Vi drejer til højre lige efter muren, ind gennem en lille passage, hvor vi så kommer ud, og vi har Nørreport Center foran os. Og der har vi så den der start og mål. Det ligger jo lige inden for døren. Det vil sige, at målene til tidtagningen er lige inden for døren. Det betyder også, at når du starter, så er der ingen grund til at knokle fremad. Du bliver først startet i et tidsmæssigt, når du passerer målene. Men til sidst kan du selvfølgelig godt give den lidt krald herhen. Så er vi ved at være rundt, og vi har løbet lige godt 7 kilometer.